I er syge i hovedet, fuldkommen hjernedøde. Om 20 år er Danmark væk, så er det hele smadret, og alle går rundt i sorte dragter. Ingen jul, ingen frikadeller, ingen kristendom. Et par indvandrere som politikere, ellers tak, og der slet ikke med nogen form for magt i vores land. Det sidste, vi har brug for, er sgu en flok indvandrere, der kommer til at styre landet på nogen måde overhovedet. Og det bliver ved. Danskerne må så komme i første række, og ikke deres bræk om fællesskab og sameksistens. Føler det lige fra omkringende, at de kalder sig for Nationalpartiet. Der er sgu intet nationalt over dem. Jamen altså, hvad skal jeg sige altså? I er jo for vilde. Jeres snu og specifikke detektivarbejde har afsløret, hvad vores reelle hensigt egentlig har været fra starten af. Det har netop været Nationalpartiets uofficielle platform at indføre sharia i Danmark som erstatning til den danske grundlov inden for de næste 20 år. Nu da vi er blevet afsløret, må vi jo erkende, at vi er beslået og ikke kan gennemføre vores plan. I tapper semi-anonyme Facebook-krigere har fra jeres hemmelige kælder under jeres forældres hus set bort fra alt snakker om næstekærlighed og fredelig sameksistens og fællesskabet, for at afsløre det for, hvad det egentlig er, nemlig krigsretorik. For alle ved, at når indvandrere med klingende dansk accent siger noget som helst i den dur, så er det kun med henblik på at kaste et slør over jeres øjne, og selvfølgelig jeres kvinder. Som sagt, nu hvor vi er slagene, kan vi jo lige så godt udlægge vores plan for, hvordan vi vil indføre sharia i landet inden for en snes år. Først vil vi i samarbejde med kunstnere med indvandrerbaggrund lave en række sange, der havde lækre beats og fede vocals, alle omhandlende sharia. På den måde vil ungdom i hvert fald begynde at groove og swinge til sharia, og for det meste har mange mennesker positive associationer til musik og dans. Efter det ville en retrobølge opstå i musikbranchen under hashtagget Shareally, hvor alle sange, hvor Maria indgår, vil blive ændret til sharia, som for eksempel Ricky Martins Un, dos, tres, un bate con pa'lante, sharia, og Santanas Sharia, Sharia. You remind me of a Middle East story. Checking out the Arab harems. Oh, Santa Sharia. Oh, Santa Sharia. Efter et stykke tid med shariaficering, så vil der opstå en ny trend, hvor alle piger, der hedder Maria, vil legalt ændre deres navn til sharia. Det vil starte som en ungdomsoprør. Det bliver hips den happening, og pludselig vil alle kvinder, der hedder Maria, stå i kø til at ændre deres navn til sharia, og alle andre vil stå i kø til at blive venner eller kærester eller gift med kvinder, der nu hedder sharia. Ja, folk, der så har haft relation til Maria, der så nu ændret til sharia, har ved deres tidligere relation til nu sharia, blåstemplet sharia. Så kigger vi tilbage i tiden, og så ser vi, at kronprins Frederik har datet Sharia Montel, og dermed har blåt blod blåstemplet sharia. Prinsesse Marie, prins Joachims kone, vil så insistere på, at hun jo altid hedder Maria, og har så for længst ændret sit navn til sharia. Billedbladet, Danmarks Royale Ugeblad og andre blade vil fremhæve denne blåstempling af sharia, og vil falde i trit med den positive ånd, nu rettet mod sharia. Læserne af disse blade udgør en betragtelig stor del af Danmarks befolkning med cirka 500.000 læsere af Billedbladet alene, som nu pludselig agerer som sharia-ambassadører. Med så stor og bred en skare af læsere, så vil man uundgåeligt finde en masse folk, der også stemmer Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti har så nu et stort væld af vælgere, der nu er sharia-ambassadører, og det gør så, at budskabet om sharia vil nu nå så langt som fra Brøndby til Balle, fra Tingbjerg til Tarm, fra Albertslund til Anholt og fra Nørrebro til Nørre Sundby. På dette tidspunkt i Danmarks historie vil Dansk Folkeparti allerede være det absolut største parti, inshallah, og vil kunne trumfe skiftet til sharia på egne mandater alene. De vil sælge ideen med at påpege fordele ved sharia, som for eksempeld færre biluheld i den danske trafik, da kvinder ikke længere må operere køretøj, og at der også vil være utrolig mange penge sparet ved trivielle og åndssvage ting, såsom kriminalteknisk efterforskning ved forbrydelser, da håndfaste beviser nu består af blot 2 mænd, der forsikrer dig om sagens udvikling. Sharia vil blive officielt indført i Danmark den 9. april, og en tidligere skammens og sorgens dag vil blive erstattet af en glædens dag. Denne dag vil blive fejret med halv pris på al slags halalmad, som til den tid jo selvfølgelig vil være al slags mad, punktum. Der vil selvfølgelig være nogle mennesker, der vil påpege, at
det hele er forrygt og udansk og vil piske en stemning op. Og til de vil vi gerne sige, at de her personer er også en del af fællesskabet. De mangler bare tid til at indse, at de og vi er i samme båd, for til fælles er vi Danmark. Eller rettere, Danimarkier, som det kommer til, da arabisk bliver det officielle danske sprog. Grunden til, at vi kalder os selv for Nationalpartiet, det er, fordi vi er gale med vores nation. Vi elsker den. Vi mener bare, at den trænger til noget spice in your life, men for nogle mennesker så er salt mere end nok krydderi i køkkenet. Ja, vi må sige hands up til den form for brav og sanselig retorik, man bliver mødt med, når man ytrer sig her i landet, og så sige tak for kaffe og falafel, og så pakke vores sydfrugter sammen og skrive. Ja, det kunne have blevet stort, habibi, men det må blive til en mere rigtig tid. Peace out.